og Mathilde kakao på. Og noget mere juleslik på. Og nogle. Hej sammen og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har lige været nede i handle i center. Jeg har været i Kvickly og Netto. Og så tænkte jeg egentlig, at jeg ville vise jer, hvad jeg havde købt. Jeg har masser af tid i dag, så hvorfor ikke vise jer, hvad jeg har været nede i handle. Så lad os bare komme i gang. Lad os starte med tasken her. Så har jeg købt. Ej, den er simpelthen for fin, den her. Jeg synes simpelthen, den var så fin. Den her lyserøde næsehue til Holly. Virkelig sød. Og så er jeg lige købt noget garn. Jeg er i gang med at hækle noget til Holly. Og så er jeg købt noget juleslik. Og så er jeg til nogle her. Nabu. Nogle forskellige nogle. Så det er lækkert. Og Mathilde kakao på. Og noget mere juleslik på. Og nogle mimosaer. De går. Og kinderæg til Holly. Og sådan her. Og en cola. Og så tror jeg faktisk, at der er mere i tasken. Så går vi videre til posen. Der er fyldt til aftensmaden. Og så har jeg købt noget gran til det, der ligger herovre. Holly, jeg, vi skal lave juledekoration i dag, så der er lidt af pynten der. Og noget gavepapir. Jeg skal til at pakke nogle kalendergaver i snart. Lidt senere i dag. Og så noget pandekagemix. Og noget waffelmix. Og så et kalenderlys til vores dekoration. Og noget glimmer spray. Sølv med glimmer. Og så jeg synes, det er så fedt. Det er også til vores dekoration. Jeg glæder mig faktisk til at lave. Og så har jeg faktisk købt sådan en her. Jeg synes, den var meget fin. Til at lave dekorationen på. Eller dekorationen. Hvor vi jo skal bruge ler, som er dernede. Og pynten med græn og alle de fine ting der. Så det bliver der også lavet en video med her i eftermiddag. Så det kan I glæde jer til. Jeg har købt vådservietter. Og så har jeg købt lidt juleslik også til, ligesom jeg har derovre, så vi skal sidde og lave dekoration. Så har jeg købt sådan nogle pebernødder med chokolade på. Det synes jeg faktisk ser ret lækkert ud. Og nogle bananer. Hvad siger I to, Nemo og Louie? Så har jeg købt lidt til aftensmaden. Jeg har blandet en stor salat. Som er til i aften. Som er til. Ja. Og noget dressing. Og så har jeg lidt mere juleslik. Nogle mini romtrøffel kiks. Mini romkugler. Og købte den her til. Så det bliver jo egentlig til noget nem aftensmad i aften. Den her. Så er en pose, fordi den drypper lidt. Men det er flødekartofler med kylling, jeg skal have ovenpå. Som I kan se derinde. Og så er
det bare i ovnen. Meget lækkert. Og så selvfølgelig salat til at dressing og flyet. Så det er rigtig lækkert. Men det var egentlig det, jeg har fået købt. Jeg synes lige pludselig ikke, det var så meget igen. Jeg synes, jeg havde handlet i lang tid. Men jeg håber, I nåede at se med om, hvad jeg havde købt i Netto og Kvickly i dag. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med, og vi ses meget snart igen. Hej!